Vi har fået en udfordring i dag, som lyder på, at vi skal gætte så mange holdkammerater på de her papirer på 1 minut. Og hver holdkammerat giver 1 point, altså korrekt svar. Og så er der nogle legender, SIF-legender, gemt i de her bunker. Og de giver så 2 point, hvis vi svarer korrekt. Vi må ikke sige deres navn og nummer og tidligere klub og nationalitet. Eller hvilken position de spiller på banen. Så vi skal selvfølgelig være skarpe, så vi kan gætte. Ja, og det er så Salkvist og Sonne, som har inden for. De fik sølv 5 point, så det skal vi, det skal vi kunne slå. Det tror jeg på. Så ja, lad os starte. Du starter tiden, Helle. Ung. Ung. Anders Dahl. Nej, pas. Han er en af de ældste i truppen. Gamle far kalder vi ham. Kalsier? Ja. Det er en legende. Meget skarp for en mål. Og træner ikke ret meget. Pas. Han er lige kommet. Han er en af vores nye spillere på lyshåret. Ikke særlig stor. Spiller... Pas. Fej. Han har lige haft et rigtig skarp kamp. Vals? Ja. Det er en af de yngste i truppen. Jeg har nævnt ham faktisk før i dag. Lige Dan? Her. Ja. Han fik en debut her i weekenden og var skarp for ham. Det er Frederik Hansen. Ja, den er svær, den der Frank Hansen for helvede. Hvad kun 4? Står ikke søs, kun 4. Ja, men altså, for helvede. Du kan bare sige arbejde. Ja, men Rajkulikic. Det er sæt beskidt. Hvor? Vi får også bare alle de unge. Altså, vi får alle dem. Push, Frederik Carstensen. Du må ikke sige noget om det, så er det svært. Ja. Ej, det er ikke tilfredsstillende. Vi har Rajkulikic, altså the goalgetter. Psycho Rajko. Jeg har 3. Vi har 4. Frank Hansen, altså. Jeg har 4 rigtigt. Så siger han sidder i administrationen. Så vi taber. Jeg siger, han sidder i administrationen. Du er udmærket. Ej. Altså, jeg er sgu okay tilfreds. Det er, så nemt er det heller ikke, som det synes. Nej. 4 point. Vi siger tak herfra. Der var mange, der lyser lidt. Det kunne være dig jo. Ja, selv tak. Tak for dag.